Det var rigtig fedt sådan, også bare at høre alle replikkerne og alle sangene og sådan noget. Jeg hedder Juliane, og jeg er 9 år. Og det, jeg synes var fedt i dag, var at høre om den gamle tid, og så få sangene hørt, og i hvert fald også få afsløret kostymer. Han sagde noget om, at at de andre store, de nok skulle tage sig af os små. Og det synes jeg var rimelig rart. Hvad synes du? Altså, jeg forstod det sådan, at Bo han sagde, at de store sådan, skulle også fortælle de små, hvordan det var, det foregik på teateret. Og det tror jeg, vi gør. Mm. Hvad glæder jeg jer mest til? Premieren. Premieren og alle prøverne.